Meu marido meu. Ó, uma coisa. Torben. Vær lige opmærksom på alt, når du kan være. Nej, der er på noget vej. Give me tudo! Give me tudo!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ej. Lad nu værd med det der pis. Hold nu. Thank you.
Au, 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 au. Thank you.
Ej, en god ting dig. Kom, kom. Det er for, at jeg tager det. Nu er jeg lige bare klart, at jeg skal gøre det her.